Hej alle sammen. Jeg har glemt at sige noget til jer i løbet af min YouTube. Og det er, at jeg laver 2 videoer om dagen. Altså, jeg laver 2 videoer hver dag. I kan gå ind og klikke på. I dag er der så lige 3 videoer. Der er den her, og så er der min første Ask Me og venner. Så jeg er rigtig ked af, at jeg har fortalt det noget før. Men det skulle jeg have gjort for lang